Så kommer han ud i pausen, ikke? Første pause, så kommer han ud sådan, ej, du er min ven. Og så er det sgu da selv, som jeg har prøvet, ikke? Det er ikke mit job, jeg kan da ikke. Så havde jeg sådan et sekund til at sige, hvad han skulle. To spark, lad være med at ramme med skridtet. Så okay. Og så... Og så næste runde, ikke, så har jeg så kommet på sådan, åh, jeg er helt færdig. Så er du 9 år gammel, kom ind i kamp. 3 gange en eller anden runde, eller 3 gange en eller anden runde. Er det ikke værende på den her? Kom så, Mina. Han er ikke rundt, han er rundt. Smil. Hold it there, hold it.